vist det der tryllenummer før, har jeg det? Nej. Og nu skal I bare se, det er en hest, der er hvid, og en hest, der er sort. Jeg tæller til 3, og så må alle børnene sige abracadabra. Prøv lige at putte den sorte hest ned i posen. Sådan her, helt ned med den, det er rigtigt. Og du putter den hvide hest helt ned i posen. Okay, 1, 2, 3, alle siger abracadabra. Og så tager du en tilfældig hest op. Værsgo, og du tager den anden hest op, og I folder den ud. Og mine damer og herrer, den sorte hest er nu blevet hvid, og den hvide hest er nu blevet sort. Det var et godt tryllenummer. Yeah! Og vi prøver lige en gang med jer. Du putter bare den hvide hest ned i bunden. Sådan her. Og du putter lige den sorte op på skuffen. 1, 2, 3. Abracadabra. Og du tager lige den første op. Værsgo, og du tager den næste op, og I folder dem ud. Og mine damer og herrer, den sorte hest, der før var hvid, den er igen blevet sort. Og den hvide hest, der var sort, den er igen blevet hvid. Det var et godt tryllenummer. Ja! Yeah. Er det ikke et godt tryllenummer? Hvad for noget? Ja, det gjorde jeg ikke. Okay, så skal du se, hvordan det foregår, når jeg bytter dem om. Så putter du den lige helt ned i posen. Sådan, og du putter den lige helt ned. Og så siger de lige alle sammen. 1, 2, 3. Abracadabra. Og så lige en tilfældig en op. Sådan, og folder den ud. Og går 2. Sådan her, og du får den anden. Og så folder jeg dem ud. Og den sorte hest, der før var hvid, den er igen blevet... Hvad? Til en zebra! Men den hvide hest, der var sort, den er igen... Altså, hvem var det, der sagde zebracadabra? Vi skulle sige abracadabra, ikke zebracadabra. Ved du hvad? Hvad var det nu, du hed? Aron, ved du hvad? Nu skal du lige se, hvordan man tryller dem væk. Jeg putter dem ned i posen. 1, 2, 3, og så skal du bare se. Så. Ej, nu er de forsvundet! Wow, jeg tryller dem lige tilbage igen. Nu skal du bare se et øjeblik. Wow! Det var da et godt tryllet. Ja, du må gerne lige holde dem. Sådan der. Nej, tak, jeg står lige og filmer. Ved du, jeg lyner lige. Så tryller vi dem lige tilbage. Om et øjeblik. Så tryller vi dem lige tilbage. To heste. Vil I hjælpe mig med det? Så vi skal lige bytte. Så! Jeg så det med ja, ved du hvad, vi tryller dem tilbage til 2 heste. Bare putte dem ned. Ja, du skal ikke selv kravle ned i den jo. 1, 2, 3. Abracadabra. Og så tager du dem op igen. Sådan her, tager dem begge 2 op. Og nu... Hvad i alverden? Hvad har du lavet? Det er en aber. Så siger du zebracadabra, og det bliver til 2 zebra. Og hvad i alverden er nu? Hvad er nu det her for noget? Hvad? Hjælp mig hold. Hvad nu det for noget? Hvem er en abe? Hvem var det, der sagde abecadabra? Ej, jeg gider simpelthen ikke sådan nogle frække børn. Ved I hvad? I får lige en ballon i 2, fordi I kunne ikke få med at trylle. Er det en aftale? Og så ikke noget med at trylle for mig. Jeg vil lave noget, der er endnu bedre til dig. Og nu skal I passe på, for nu kører der snart en bil. Vi skal nok passe på. Jeg skal lige høre. Må jeg finde på noget til dig? Det var godt. Så kan du få en regnorm. Og så skal jeg lave noget til. Skal en regnorm? Ved I hvad? Så vil jeg lave... Jeg vil lave verdens sejeste ballondyr. Må jeg det? Lav en pudelhud. Kan du holde den her et øjeblik? Og stik på siden af mig, så alle nemlig skal med. Og se, jeg laver en lille bitte boble, som jeg putter ned i ballonen. Og så springer jeg ballonen. Så en lille boble. Lille boble. Kan du se den? Jeg skal lige binde en ny knude. Sådan her. Nej, okay. En lille boble, den ligger inde. Den er ikke færdig nu. Den skal lige helt ned. Slip så. Den er helt lækkert. Slip så. Så skal du bare se. Så laver vi lige et par ører og et par ben og et par bagben. Og så er det en hund, der har spist en frikadelle. Sådan her. Værsgo. Skal du bygge en gang? Så skal du... Så skal du gå tur med den 2 gange om dagen. Er det en aftale? Det skal du. Og så skal jeg lave noget til Arne. Hvad skal jeg lave til dig? En zebra. Ved du hvad? Jeg kan lave noget, der endnu sejere. Må jeg ikke vise dig det? Okay, godt. Ja.
hold den igen. Sådan her. En zebra. Nogen kan se, hvad det er, jeg er ved at lave. En hat. Nej, det kunne godt være en hat. Det er det ikke. Det er endnu sejere. Ja, det kan en papegøje. Nej, det kunne også godt være en papegøje. En Nej, guitar. nu skal du bare se, den kommer her. Nej, en guitar. Diu. Og en guitar. Det kom 5 minutter efter. Ved I hvad? Jeg skal lige fortælle. Fordi nu... Ved I hvad? Jeg tror, at der er nogen, som ikke er blevet fotograferet op ad bilen, og ikke kigget ind i den. Vi må gerne kigge ind i den. Så kan vi gå indenfor dem der